tillykke med fødselsdagen. Og vi er 18 år. 18 år. Ja, vi vil bare lige lave en video. Og den bliver sammen med de andre piger, så vi vise, hvor en dejlig person du er. Og ja, så her var der kommet videoer og billeder og fine råd. Ja, hej! It's been a year now, I can't wait. Only 1 month of the fair to see your pretty face. I missed you so much and I swear, if I could keep you here, I would, 'cause we both know we can't stop. I've been thinking about you for 11 months now. I can't let you go back this time, knowing that you're not mine, and then miss you for 11 months again. Oh, yeah. A little sunshine on the street, I'm smiling at you till you blush. There should be more days like these, my one and only Christmas crush. And I won't let you go back. Hallo, så sådan der, så gav mig Chris, så kigger jeg på ham. Så siger jeg, er lidt træt, han kan jo ikke høre mig. Og så var han sådan, nej, så blinker han sådan sit øje. Og jeg stinker alkohol. Det får du ikke på noget galt i halsen, mens den kaster den. Kan du ikke godt snart huske mig? Ej, jeg sagde det! Ja, det var det, jeg sagde! Vi står lige og hygger lidt. Så 9,5 timer overstået, nu er der kun 13,5 tilbage. Det er Laura og Karoline og min rescue og min yndlings sodavand. Hej Sas, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber du får en helt vildt fantastisk dag, og du bliver fejret på allerbedste vis og får nogle rigtig gode gaver. Og så skal du bare vide, at jeg glæder mig rigtig meget til på lørdag og komme og fejre dig. For jeg ved, du har set frem til den dag længe. Og så skal du også vide, at du er en helt vildt fantastisk veninde og elsker at være i dit selskab og holder utrolig meget af dig. Og så elsker jeg dig rigtig meget. Hej! Hej Sas! Kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får verdens allerbedste dag og i selskab med en masse skønne mennesker og gaver og god mad og alt, hvad du fortjener. Og jeg er så glad for at møde dig og... Eller have kendt... Nej... Eller kende dig. Og så håber jeg bare, at du får en mega dejlig dag, og jeg elsker dig. Hej Sas, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen og de 18 år. Jeg håber, at du har haft en helt fantastisk dag med dine venner, din familie og din kæreste. Og jeg håber, at vi får en rigtig, rigtig dejlig aften i dag. Du er en rigtig, rigtig fantastisk pige, og jeg er rigtig, rigtig glad for at lære dig at kende. Og jeg er rigtig glad for, at jeg må være med til at fejre dig i dag. Jeg elsker dig. Hej Sasha, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig god dag med en masse gaver og lækker mad, og at du nyder at være sammen med os i dit selskab. Og så vil jeg bare sige, at du er en rigtig sød person, og jeg elsker dig rigtig meget, og jeg elsker at være sammen med dig. Og så glæder jeg mig bare til, at vi er sammen igen næste gang, ligesom sidst. Men jeg vil bare sige tak, fordi at du altid er der for mig, og ja, du må bare have en rigtig god dag. Vi ses. Hej hej. Hej Sasha, stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har haft en rigtig god dag den dag, du har fødselsdag. Og så håber du får en helt vildt god aften sammen med os andre. Og du bliver rigtig glad for videoen, fordi jeg ved, at pigerne har gjort rigtig meget ud af det. Så ja, men jeg elsker dig, og jeg savner dig rigtig, rigtig meget, når vi ikke ses. Love you. Hej Sasha, og kæmpe stort tillykke med fødselsdagen.
Jeg håber, at du har en helt fantastisk dag med en masse lækker mad og en masse gode gaver i selskab med de mennesker, som du holder af, og at de får fyret en mega festdag. Og i hvert fald, jeg er bare super glad for at lære dig at kende, fordi du er en mega dejlig pige, og jeg savner dig rigtig meget. Og ja, jeg elsker dig. Hej hej. Hej Sas, tillykke med fødselsdagen og de 18 år. De har vist været længe ventet. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig dejlig dag med alle dine gode venner, og jeg håber, festen bliver rigtig hyggelig, og jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan komme. Men så må vi få fejret dig på et andet tidspunkt. Jeg er rigtig, rigtig glad for at kende dig, og det venskab, vi har fået. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig igen. Jeg elsker dig. Hej hej. Hey Sas, kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en helt vildt dejlig dag med masser af mad og gaver og os. Og du bare nyder dagen, for det har du fortjent. Og så vil jeg også bare lige sige, at jeg elsker dig rigtig højt. Og jeg glæder mig til at fejre dig i dag, som det nok er, når du ser videoen. Jeg ved det ikke. Jeg håber det er i dag, ellers er det lidt underligt. Men jeg elsker dig rigtig højt. Tillykke. Hvem har fødselsdag i dag? Ja. Tillykke, Sasha! Halløj! Så blev det Sims og Nokkes tur. Nu har jeg lige fået en masse søde videoer fra nogle helt fantastiske piger. Ja. Ja. Nu er det vores tur. Yes. Skal jeg starte? Yeah. Med Glade. Nej, men jeg vil gerne sige kæmpe stort tillykke med fødselsdagen, Nokke. Jeg håber, du har haft en rigtig dejlig dag. Og at du har fået en masse gode gaver indtil videre. Og du fortjener kun det bedste, og du er en skidegod veninde. Og jeg sætter virkelig pris på vores venskab. Du er der altid, når man har brug for dig. Og så er jeg rigtig glad for, at jeg lærte dig at kende. Og ja, ha' en dejlig dag. Halløj, nu bliver det min tur. Jeg vil egentlig også bare sige, at jeg synes, du er en helt fantastisk pige med en masse gode egenskaber. Du er der altid for mig og for en masse andre veninder, og du er bare så skide sjov. Altså, når man er i dit selskab, kommer man til at grine, om du bare kigger på en. Ja. Du er skide grineren, og nogle gange lidt mærkelig, men på en god måde. Du var også lidt mærkelig. Første gang, vi mødte dig, det var til fredagsrock, hvor du havde tegnet Christoffer i hele hovedet, eller Chris, eller hvad der stod, med spritus. Og vi så grinede ret meget af dig. Jeg gjorde ikke. Nej, vi vil bare sige, at vi håber, at du får en helt fantastisk dag, og med en masse gode gaver, en masse god mad, en masse godt selskab, men det får du sammen med os. Så. Nå, hej! På gensyn. Okay, vi har faktisk lidt mere. Vi er ikke færdige med det. Nej, vi synes ligesom, der mangler noget. Noget ret vigtigt, fordi det er i hvert fald en vigtig del af dit liv. Og det er 2 mænd. Undskyld, Kasper, men du er desværre ikke dig. Ja, du er kæmpe fan af 2 danske kunstnere. Og den ene har sådan et lyst hår. Ja, det har de begge 2 lyst hår. Den her farve. Meget lyst hår. Og lidt krøller. Og lidt krøller. Kæmpe fan af ham. Kæmpe fan af ham. Ja. Du er lidt sindssyg nogle gange. Ja. Men ja. Og så er der en anden sød fyr, som hedder Lars. Med Kars. Ej, ved du hvad? Værsgo. Nu kommer der sgu noget hygge. Og tag nu lommetørklæden frem. Hey, hvad så Sasha? Det er Anker her. Jeg står i San Francisco lige nu. Faktisk så det derude, det er Alcatraz fængsel. Derovre ligger Golden Gate Bridge. Så vi er lige ude at se verden. Men jeg hørte, du havde fødselsdag. Jeg vil bare sige tillykke med fødselsdagen. Ha' en fantastisk fest. Hej Sasha, mange gange tillykke med fødselsdagen. Tusind tak. Hej Sasha, mange gange tillykke med fødselsdagen. Jeg står lige her sammen med din dejlige veninde. Jeg håber, at du får den bedste dag i verden.